Det er så Christina og Kirsten, og vi skal... der står et barn. Vi skal så vise rundt i vores lille bygning. Og Kirsten står og fumler med sin barn og havde tekst. Og vi har et par udstoppede dyr og halvkvinde. Dyr. Plakat. Vores underligt udseende bord. Og kan I sluge noget af det her? Det sjove er, at vi står i køkken lige nu over i lægeboligen, og der er bare alt muligt lort herinde på, hvad jeg siger ærligt. Der står musikredskab herinde og et køkken. Ja, vi har en trappe. Vi går nedad. Skal vi gå nedad den? Der bliver mørkt. Jeg kan ikke se dernede, jo. Det var en dør. Nå, så gider vi ikke gøre noget. Så skal vi begynde at gå opad. Det er en anden dør, jeg ikke ved lige hvad til. Der er brandslukket. Opad. Den der, der er håndarbejder inde. Den der dør, der er der et eller andet møde. Og der var vores klokke. Nu må jeg ikke den ringer, for så tager jeg iPad'en. Så er vi nede der er Elin Kirsten og Christinas røv. Ja, så er vi tilbage til vores grimme bord. Top noget. Og herover der har vi sådan en rigtig fin skab. Noget af jer. Hvor rækker den? Og herover der har vi sådan en rigtig fin skab. Og herinde er der en støvsuger. Og alle mulige ting oppe ovenpå. For eksempel en mappe. Og nej, den popcorn. Og herinde er der alle midlerne, og deroppe ligger vores såkaldte popcornpose. Eller i virkeligheden vores støvsugerpose, som jeg først kom til at kalde en popcornpose. Ups. Og derude har vi en slags parkeringsplads, der går nedad, kan man godt kalde det. Og hvis jeg tager min iPad dernede, så siger jeg altså skrald bang, og så er ikke nogen iPad mere. Og derovre står der en helt bunke biler. Og vores zebrabus er den ikke pæn. Og ja, hvad skal jeg slutte den af med? Min computer er på blod. Dernede ligger min skoletaske og alt det pis. Og der er min computer. Og jeg er i gang med at tegne. Jeg kan tegne mit eget navn. Er jeg ikke dygtig? Nå, det var vel det. Nogen vil sige vel. Hej. Meine